Hvad sker der, Roskilde Festival, mand? Er du fucking klar? Jeg ved ikke, hvad jeg skal, mand. Ved du, hvad jeg skal? For du ligner et afkom for Randers, mand. Hvad, mand? Hvad har jeg gjort lige nu? Jeg har ikke gjort noget. Du ligner et bums i hvert fald. Men jeg ved ikke, jeg har ikke gjort noget. Så har jeg også bare talt pænt, mand. Den sidste, der talte dårligt, mand. Han er en riskover i dag, mand. En riskover? What? Prøv lige på fucking... Ro i salen! Ro i salen! Vi er samlet her i dag for at finde ud af, om den skyldige har smidt 3 glasflasker og 2 dåser i naturen. Og smidt plastik i småt brandbart. Hvad har du at sige til dit forsvar? Deres højdommer, jeg har noget at sige. Jamen, værsgo da. Tak, deres højdommer. Nu skal du høre. Okay. 3 flasker. 2 dåser. Plastik i småt brandbart. Den yderst spændende udvikling i sagen. 3 flasker. Vent, jeg har den. Nej, jeg har den. Ja, hvem er hun? Ja, hvem fuck er hun, mand? Ja, hvem er jeg? You go, girl! Jeg er en, der synes, at den her mand, han er uskyldig. Det tager kun 700 år for at sølvpapir. Ikke kun 700 år. Jo! 700 år gange 2 Han dåser. er fri! 3000 år for flaskerne. Nej! 3 Han flasker. er uskyldig! Hvad snakker I om, mand? Kan vi ikke snart komme ud med det? Du er skyldig! Ro i salen! Ro i salen! Stop! Jeg har videobeviser. Jeg har uomtvistelig evidens, og jeg har det lige her. Ja, mine gode folk, der er jo ingen tvivl. Manden er skyldig. Jeg derfor dømmer ham til 1 uges rengøringstjans på Clean Out Loud. Jeg er stadig skyldig, du skal god sang for bønnen. Clean Out Loud toiletter, de har aldrig været renere før, mand. Fjernsyn for sig og først dig, okay? Alle sammen, mand. Jeg har ikke brug for det.